dag, hvor verden er blevet så lille, er det da stadig muligt at rejse ud og opleve eventyret. Sådan som de gjorde i de gode gamle dage. Min dagligdag herhjemme er gået helt i stå, så jeg besluttede mig til at søge nye oplevelser i nogle helt fremmede lande. For rigtig at få følelsen af at rejse og komme langt væk, tager jeg med den transsibiriske jernbane hele vejen til Peking. 6 dage og 8.000 km gennem det gamle Sovjetunionen. Uden for banegården, der står folk i lange rækker og forsøger at sælge, hvad de har i hånden. Det kan være en pølse, en liter mælk, en pakke cigaretter eller en flaske vodka. Til utrolig lave priser. Vi er 8 rygsæksrejsende fra hele verden, der skal med det kinesiske tog. Jeg havde ellers set frem til at rejse som den eneste vesterlænding. Der er dog heldigvis ikke nogen skandinaver. Det ville nok have ødelagt min fornemmelse af, at jeg er alene afsted i en fremmed verden. For der er noget skønt ved at være ukendt, smide facaden og bare være sig selv. Jeg har lovet mig selv at droppe alle mine fordomme, acceptere alt det nye og lade være med at hisse mig op. Jeg har ofret kassen på en førsteklasses coupé med 2 køjer, for at være sikker på en smule privatliv her i starten. Havde endda drømt om en smuk kvinde i underkøjen, men har fået Marjorie, en kinesermand. Han er som end sød nok i de meget få øjeblikke, hvor han ikke ryger, hakker og spytter, spiser kylling i coupéen og har 4-5 kæderyger på besøg. Den russiske spisevogn lukker af uden for spisetiderne, og jeg kan heller ikke flygte ud på toiletterne og slappe af, for der er der bare et hul i gulvet og en forfærdelig stank. Det er jo ikke alle, der er vant til at sidde på hug hen over et hul, og slet ikke i et bumlende tog. On the first night when we actually boarded the train, I thought I'm not going to be able to survive this, not 6 days. 80% af passagererne og alt personalet er kinesere. Det er næsten umuligt at kommunikere med dem, især hvis du har noget at brokke dig over. Der er ikke en eneste af dem, der taler engelsk. Også dumme vesterlændinge har selvfølgelig maden inkluderet i billetprisen. Og vi får serveret sibirsk straffefangemad 3 gange om dagen. Hell, it's alright, it's food. La soupe est bonne, très bonne soupe. Il y a du chou et du poulet. Du chou et du poulet, c'est très très bon. Good, avec des patates. Ah, moi j'aime bien les patates. Chao, kampantum, tansum, tansum. How long have you been traveling before you came on this train? 5 years and 3 months. And what's the whole idea? Have a good time. Toget stopper på alle tider af døgnet, og vi kan frit stå af for at handle. Det er hundekoldt, men der kan købes mange gode ting. Når der er kommet vand og kul på toget, så er det om at være vågen. Og det kører bare, uden nogen form for varsel. Det vil være lidt for meget eventyr at misse toget og blive efterladt på en mørk station i Rusland. Det her, det er fuldkommen sindssygt. Jeg har lige mødt nogle franskmænd, og vi kører med nogle af de der krigsveteraner på sådan en gade her i Hanoi, og vi skal hen til en lille bar, der hedder Meeting Point. Vi aner ikke, hvor vi er. Man kan ikke få noget kort over byen, og det hele er ret forvirrende. What do you think? I think it's very crazy, the night in Hanoi. For 3 US-dollar kan jeg leje en hurtig knaller for en hel dag. Og det er jo billigt, men det kan også hurtigt blive farligt at begive sig afsted i trafikken på egen hånd. Det er ikke så slemt ind i byen, for der vanker hurtigt bøde, hvis man dummer sig. Men ude på den smalle hovedvej 1 er der mere fart på. Lidt væk fra vejen ligger der en gammel kirke. Jeg troede kun, her var templer og buddhister, så jeg kørte ned for at kigge. En ældre dame viser mig ind i kirken. Vi kan ikke tale sammen, men hun er bare opsat på at gøre mig en tjeneste. Efter min vesterlandske målstok er folk herude ret fattige, og burde have det af helvedes til. Men det er åbenbart kun økonomisk, de er fattige.
for de virker umiddelbart glade og tilfredse. Jeg føler ikke, at politiet holder så meget øje med mit filmeri her, som de gjorde i Kina. Men til gengæld er der altid fare på færde, når jeg lader kameraet stå alene på det trebenede stativ. Nu sidder jeg i en lille minibus med cirka 30 vietnamesere. Der skulle være plads til cirka 10 eller sådan noget i den her. Vi kører 160 km, og det tager cirka 5-6 timer til noget, der hedder Halong Bay. Området omkring Halong Bay er utrolig smukt. Tusindvis af klippeøer, mange med små hvide sandstrande, skyder i vejret overalt i bugten. Et uberørt naturområde med en venlig lokalbefolkning, små fiskerlandsbyer og skønne bademuligheder. Desværre ser det ud til, at udviklingen og turismen er ved at sætte sine spor. Ligesom i Kina er den vestlige påvirkning og kultur stærkt på vej frem på bekostning af landets egen charme. Vietnameserne rejser ikke så meget rundt som kineserne, og de er langt fra lige så hissige og fremmasende. Jeg er den eneste udlænding på toget. Jeg kan ikke tale med nogen, men folk er venlige og deler deres mad med mig. Alle de materialistiske krav, jeg stiller til tilværelsen hjemme, forekommer mig mere og mere værdiløse. At være sammen med så fattige folk, og dele de hårde sæder og træsengene med dem, er en værdi, der overstiger alt andet. Især fordi de behandler mig som en af deres egne. Jeg er havnet på et af Vietnams populæreste rygsækshoteller. En stor tosals bygning fra kolonitiden, lidt forfalden, men der er en skøn atmosfære. For $2 får jeg en tiltrængt kropsmassage efter den lange togtur. For $5 et fint værelse med myggenet over sengen, eget bad og toilet. You speak English? Huh? You speak English? Français? Vous parlez français? Som rejsende foregår alt handel med madvarer på markeder. Supermarkeder med datostemplede varer og kølemontre findes der ikke noget af. Æbler, bananer, papaya, Coca-Cola, slik osv. På markedet prøver en anden kvinde at overtale mig til en tur på floden. Vi prutter lidt frem og tilbage om prisen, og det ender med, at hun og et par veninder accepterer en pris på 3 kroner for at sejle mig rundt i en times tid. Ja, så er klokken ikke mere end 5:45 om morgenen, og jeg er altså i noget, der hedder en attrakt. Og det er min gode ven, der kører mig der. De vil først have 5.000, men så vil vi sætte for 3.000 dong. Det er cirka 1,80 kr. For at blive kørt til Haiyan Hotel, tror jeg nok, det hedder. Fra de lokale kan man tydeligt høre, hvilke udlændinge de er vant til at se. Danmark. Men hvad med amerikanerne? Så de overhovedet vise sig i Vietnam i dag? Da jeg kommer til Saigon, møder jeg Dan. Han var sidst i Vietnam i 67 som marineinfanterist. Efter et baghold blev han fløjet ud af en helikopter, mere død end levende. Yeah, we got ambushed by a contingent of enemy soldiers on a hilltop, 8 of us.
and it was about the latter part of 67. And out of eight of us, there were three wounded and one killed, and it left four other men to protect us while help came a long time later. You were not able to do any combat at the time? No, I got hit by an AK-47 five times in my body, leg, arm, stomach, hand. I was pretty well messed up. What used to be one of the worst places you'd ever want to be, 25, 26 years ago, it was the worst place you wanted to leave and go back home. Now it's one of the places you want to go to. The visitors that come here, the foreign tourists, find a willing people, willing to accommodate you mentally, verbally, to become just a friend to you. So you feel maybe more at home here than in States? In a lot of ways, I do. Der er nu gået 4,5 måneder, siden jeg fuld af forventning steg på toget på Klampenborg station. Jeg har oplevet så meget, at det virker som 4 år. Jeg føler mig nu som en langt mere glad og afslappet person, der pludselig har lært at sætte pris på banale ting, jeg tidligere betragtede som selvfølgeligheder. Depende, det kan tipo tjenes. Cohiba, los grandes. Cohiba, ¿cómo se llama? Esplendido. Y es lo mismo. Todo el mundo aquí juega en domino. ¿En la escuela también o solamente para divertirse? En todos lados. Si aquí no hay más nada que hacer. There's a song in France who say, see sex and sun, and here in Cuba is see sex and sun. You can find many kinds of girl. Black girls, mulattas, you can find also fair hair. If you are a tourist in Cuba, it's very easy. You have just to go outside and to walk on the malecon. And of course, it's better if you have a car. You can take any girl on your car and you talk a little, and it's no problem, no problem. You can be fat, old, without no hair. You can find a girl like a nice man. Is just if you have the money, it's okay. I don't like too much the situation, but we are only here to enjoy the life, not to change the country. Okay, explícame, ¿qué cosa es esto? Eso, una chivichana. ¿Y cómo se maneja? Así, la enderezamos, te monta, en las lomas te impulsa. A mí el deporte que me gusta más es la pelota. En af de der cyklobusser. Og nu skal jeg køre de første 100 km i dag til en by, der hedder Matanzas. Den her cykel, det er en gammel kinesisk cykel, som jeg har købt for de der $35-40. Den er fra 1948, sagde han. Eller også var det bare modellen, der var fra 1948. Y en bicicleta. Sí, sí, mi voy hoy de... Pero hasta matanza en bicicleta. Sí. Eso es un crimen. Es un crimen. Crimen. Sí, sí, pero no va a caer ahora. Aquí en Cuba no se bota nada. Todo se aprovecha y se repara. Esto me sorprende y me da vergüenza al mismo tiempo. Ja, det her ser måske ikke ud af så meget, men
Det er det første varme bad, jeg har fået på Cuba. Jeg bor i Matanzas hos de to skønne mennesker her. De varmer vandet op til mig hver dag. Så det er luksus, selvom det ikke ser sådan ud, hvis man sammenligner med danske eller europæiske forhold. Jeg er meget bien hoy. Muy caliente todo. Me siento como un viajante solitario, porque todos los cubanos están a la casa de dólares. Y a veces pienso si voy a encontrar a algún cubano que me vea solamente como a un amigo. Jeg skal til Varadero i dag. Der er en 30-40 kilometer. Det skulle være en hver rejsende skræk, for det er turisternes paradis. Men det kan jo ikke være værre end alle mulige andre steder i verden. Nu får vi se. Der er varmt som sædvanligt, der er modvind som sædvanligt. Og der er ikke ret mange cyklister som sædvanligt. Men det er sgu en meget fed fornemmelse at køre rundt her helt alene. En Dinamarca somos más ricos con materiales, pero no somos ricos con amistades. Ahí está. Aquí somos ricos con amistades, pero no con lo material. Jeg skal til Santa Clara. Jeg ved ikke, om jeg kan klare det på en eller to dage. Der er cirka 300 kilometer. Og jeg har fået den her uundgåelige mylderbag, som man jo får, når man rejser. Ja, man bliver nødt til at indrette sig efter forholdene, når man ikke har udstyr med jo. Så jeg har puttet lidt lokumspapir foran næsen, og mine to underbukser, som jeg har vasket i går, de fungerer som håndbeskytter for solen. En esta ciudad un buen puro cuesta 2 pesos. Si se exporta a Dinamarca, costaría 800. Sería interesante llevarme un par de cajas a Dinamarca y venderlos por la calle. Es sábado por la tarde. El trabajo ha terminado, las botellas de ron aparecen y la gente disfruta de la vida. På en lastvogn, og jeg har snydt lidt, så jeg kan desværre ikke klare mig med, at jeg har kørt de der 80 eller Cuba igennem på cyklen, men det her er sådan set også hårdt nok for mig og min lille cykel. Jeg håber, vi klarer det. Andas muy rápido, ¿no? ¿Dónde vas? A Bayamo también. Kakukun. Sí, sí. De kan sgu godt lide at lege lidt væddeløb, når man møder dem herude på vejen. Og i dag, det er skide godt. Det regner lidt, men jeg har vinden i ryggen for første gang. Det er sgu som at flyve. Jeg har taget ron cubano. Oh no, difícil porque entonces no puedo caminar. Es mejor, acelera los nervios las piernas. Pero peligroso también irse borracho en bicicleta. Un trago no. Un trago no vale, no importa. Un trago solo no hace nada. Jeg var lige så glad i dag, på grund af alt den blæst der. Nu har jeg det ikke så godt, fordi der var to gutter, der fulgte efter mig på en knallert. Så stoppede de uden for byen og sad og holdt øje med mig. Så da jeg kørte ud af byen, så kørte de efter mig. Og der så ret øde ud. Der sker ikke en skid her. Der kommer næsten ingen biler nu. Lige pludselig blev det helt dødt. Jeg kørte altså tilbage. Nu har jeg gemt mig lidt nede i en sænkning her. I sommer sidder og filmer alt det der, og det så ikke rart ud, så det kan også godt være lidt ubehageligt at rejse rundt alene her. Hola amigos! Hey! Adios! ¿Dónde estás? Dinamarca. Ja, nu triller jeg stille og roligt ind i Bayamo.
Det er rart at være nået frem. La última etapa de 130 kilómetros hasta Santiago de Cuba. Me habían advertido que había muchas lomas muy empinadas, pero no es tan difícil. Andar Cuba en bicicleta pone fuertes las piernas y es una buena forma de bajar de peso. He perdido 10 kilos. Ja, så er jeg på vej igennem Santiago de Cubas meget stejle gader. Jeg skal ned til togstationen for at tage toget til Havana. Después de haberme transportado por toda Cuba, sin poncharse ni una sola vez, la bicicleta se ha convertido en mi mejor amigo. Ya te está caminando. De der mekanikere, de har snart lovet mig en 3-4-5 gange, at den her bil i baggrunden, den skulle køre. Nu ser det ud til, at de har fået lappet den sådan rimelig sammen, så vi skal ud og køre en tur i Havana her, og jeg er meget spændt på at se, om lortet virker. Okay, dime Juan Carlos, ahora anda. Correcto, sí, está muy bien, en perfecto estado todo. El cloche quedó con bastante buena regulación. Los frenos, perfecto estado, todo buen estado. Ahora vamos a ver el desenvolvimiento del motor. De nuevo, ahora yo puedo ver que anda el carro. Si yo quiero comprarlo, ¿a qué precio? Más o menos. A este, puede ser que $1,000, $40,000. Lo vamos a ir a buscar al aeropuerto. Y va a decir, ¿y este es nuevo? Det her, det er nok noget af det bedste, jeg har været med til. Drengene, de ser lidt nervøse ud, og bilen den ryster og klapper. Og det ser ud til, at chaufføren, han, jeg ved ikke, om han har prøvet det her før, men den kører i hvert fald. Og drengene, de har sgu tiltro til den. Og nu hjerner vi ud på malekonden for at se, om vi kan få fat på nogle søde piger. Las mujeres no tienen ir en un coche como esto, bastante viejo. Sí, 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 me gusta. Es muy deportivo. ¿Dónde vas? ¿Cómo que tú dices, Steel? ¿Tienen que pagar para ir con nosotros? No. Ella por sí es una botella. Decir un empujón, como dicen ustedes. No entiendo, más alto. ¿Qué haces? Vale, estoy filmando en el malecón, buscando la vida. Salud y suerte. Wow. Suerte a los mecánicos de Cuba. Bueno, salud. Hvor langt skal jeg egentlig rejse fra Danmark for at opleve eventyret? Jeg drømmer mig helst hen til fjerne eksotiske lande i syd, med hvide sandstrande, solbrune mennesker og liv i gaderne. Men stik imod alt fornuft har jeg valgt at cykle rundt på Færøerne, Island og Grønland. Nogle isolerede, kolde og forblæste øer i det nordlige Atlanterhav. Den væsentligste drivkraft til at rejse ud er, at jeg trives dårligt i den trivielle og trygge hverdag, som det civiliserede og moderne samfund kan tilbyde. Hvad er det, der er så specielt ved i dag? Nationaldag. Ja, og drikker I også ligesom alle drengene, eller? Nej. Okay, klar, folk, det er så mere nummer 1. Kom nu! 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 Kom nu!
Nej. Hvorfor har I den på? Fordi det er ud og sukker. Fordi det er hvad? Ud og sukker. Nå, skal I så ud og danse i aften og synge? Das Gefühl der Leute hier auf der Straße ist ehrlich. Man sieht die Offenheit. Jeg troede slet ikke, der var fjeringer, der kørte på cykel. Det er der heller ikke. Det er kun danskere, der er så åndssvagt. Jeg vil her løbe hele jorden rundt. Altid, når jeg er væk, så her hjemme. Tænker altid på ferie. Mærkeligt nok. Den grønne farve, som ser mod den anden på ferie, der ser man ikke noget andet sted. Det er det smukkeste sted for dig heroppe? Ja, hele verden. Ja, nu er jeg på vej ind i den første sortelshund. Den ser ikke ret bred ud, og der er kun én vej, og der sidder med mig op. Det ser ikke særlig spændende ud, men puha, bare ses her. Og den er 2,5 kilometer lang. Ja, det er ikke meget, det her lampe virker, men det er forhåbentlig nok. Der er fandme mørkt her i Østbosse. Hvis man ikke er til mørke og tunder, så holder jeg væk fra den her. Det var forfærdeligt. Jeg blev dårligere, end hvis jeg havde været ude i 20 meter søgang. Hvis en lille lortelampe, hvor man ikke kan se noget, så svinger det hele rundt. Der bliver vand kunderet, altså op og ned hele tiden fra bakken, ikke? Der bliver så... Det værste, det er de sorte tunneler. Ja, det er rigtigt nok, ja. Den var jeg i forleden dag, op mod Vidareid, eller hvad? Ja, ja, ja. Det var uhyggeligt, altså. Ja, det var sgu uhyggeligt. Ja, ja, ja. Du må tage noget af det felt, hvad det regn. Jamen altså, der var nogen, der sagde, nu skal du ikke filme, det sagde John Hansen over på Turist. Nu må du ikke filme så meget her, når det regner. Så siger man, det er jo en del af, af livet her, ikke? Jo. Nu er den eventyrlige fornemmelse endelig ved at være der. Heroppe på Nordøerne er der øde og råt. Dejligt. Her kan jeg bedre fornemme naturen og den stille ensomhed, der virker så afstressende på sjælen. Elsker du færgerne? Holder du af at bo her? Ja, selvfølgelig. Ja, det gør jeg. Ja. Og hvad er det, du synes, der er specielt godt ved? Alt muligt. Ja, det her med frihed. Frihed om. Høje fjælde, frihed om. Jeg er ved at nå toppen, og så har jeg 8 km hjem. Jeg har det lidt bedre nu, men jeg har det ikke godt. Hold kæft, hvor jeg er træt. Jeg troede, jeg var den eneste idiot. Der er 3 styks på vej op her også. Det er dejligt. Wie findest du die Landschaft hier? Ja, schon beeindruckend. Ja, ingen planer. Du sover fint og har det godt. Du har slet ikke nogen problemer eller bekymringer om fremtiden? Nej, det har jeg ikke. Eller har du så en drøm om at gifte dig, og så bare lade manden sørge for det hele? Jeg har slet ingen planer. Så i virkeligheden, der er du måske sådan en typisk bondekone? Nej. Det er helt utroligt at tænke på. Da jeg kom til Ejdi i går, gennemblødt, fuldstændig stormomsust, og endda her til morgen, da jeg kørte afsted, var havlet det ned. Og så går der meget, meget kort tid, så skinner solen. Det er helt utroligt. Så her i Saxon, det er jo langt væk fra de store byer på Færøerne. Ja. Og nu bor der en 25 mennesker fast. Du har aldrig følt dig ensom herude, eller? Nej, aldrig. Jeg elsker ensomheden, altså. Stille og roligt liv. Så du har aldrig haft nogen drøm om at flytte til Torshavn, eller? Nej, og fortsat. Det har jeg sat kappe i hovedet af mig, hvis jeg skulle bo i Torshavn. Men det er alt for træsset. Altså, bilerne og menneskene, de har så travlt der. Det er meget bedre her. Vandet, så kan du gøre akkurat hvad du vil. Du arbejder, det er ingen, som skal tage i nakken på dig. Hvor mange kilo har du købt der? 4 kilo? Ja.
Jeg køber 5 gode kilo hvalkød af Zacharias i håb om at få mig en god hvalbøf, inden jeg forlader Færøerne. Hej. Kan jeg købe noget øl her? Ja. Kan jeg købe en 10 øl her? Hvad koster det? Med øl og hvalkød i bagagen er det ikke svært at finde venner i Thorshavn. I den gamle bydel kommer jeg i snak med Marie og hendes venner. Utroligt, men sandt. Men Marie går med til at arrangere en lille afskedsmiddag, og ikke længe efter kommer der hvalbøffer på bordet. Det er kødet fra Grækken. Ja, det er noget, jeg har med hjemme fra Danmark af. Vi har jo ikke noget spiritus her på Færøerne. Er det sønderjysk hjemmebrød? Ja, det er sønderjysk hjemmebrød. Det har vi lavet plejer jeg at fortynde det? Vi plejer sådan set ikke at fortynde det. Sikke en herlig afslutning på en herlig cykeltur. Om det var ægte hjemmebryg, der blev serveret, eller ej, det finder jeg nok aldrig ud af. Men at finde hjem til min seng en gang i nat, var et større mareridt end den længste og mørkeste tunnel, jeg kan forestille mig. I min søn efter eventyr i det nordlige Atlanterhav er jeg og min cykel med skib nået til Seyðisfjörður, en by på Islands østkyst med bare 800 indbyggere. Sagaer og eventyrlige beretninger fra Island er nået ud til alle verdenshjørner, men de er jo fra en svunden tid. Så hvordan er livet mund heroppe i dag? Forstår I dansk, og you speak English? Nej. For at komme til Reykjavik, tager jeg ringvej 1 langs Islands sydkyst. Lidt uheldigt starter turen med en af Islands værste bakker på 11 km. Man kan egentlig godt sige, at de der islændinge, de ikke er særlig søde ved folk, der kommer og vil lave en film om deres land. Og fortælle, hvor skønt det er at cykle. Nu har jeg måtte smide bukserne. Altså overtræksbukserne. Du er en af de første, jeg har mødt, som kan forstå og snakke lidt. Der er altså ikke mange, der forstår dansk. Min datter Sigrid, hun snakker godt. Og ved at den er 4-5-6 måneder i København. I skal ikke flytte til Reykjavik eller nogle af de store byer lige med det samme? Nej. Nej. I har det godt her? Ja. Det er så med det. From New Zealand. New Zealand? Uh-huh. What are you doing in Iceland? Trashing my bike. Yeah. How long have you been here? 4 weeks. 4 weeks? 4 weeks. And what has it been like? Awesome. Totally awesome. I haven't had a beer it must be 3 months now. Because of the price, or? Yeah, definitely. And what about the Iceland women? Well, that's the reason that I'm going back to Egilstad here so quickly. I fell in love. And she fell in love with you too? Well, no, not yet. But I've still got 2 weeks. I have 100, you have 145. So you're not married or? Yes. And have kids? Yeah, one kid. But you never have time to see them or? You remember the name of your child? Yes. But not his birthday. Thank you. I just talked to your husband. How is it being married to a fisherman? Okay. But he's never at home. He said he liked the work, but he's never home. Okay. You never miss him or? Yeah. Jeg kommer ikke langt på Island, når jeg taler dansk. Til gengæld er engelsk mere udbredt, selv blandt de helt unge. Do you speak English? Yes, I speak English. Do you like Iceland? I like the women from Iceland. Alligevel tager jeg en afstikker fra ringvejen og cykler 100 km af grusveje og gennem vandløb til Landmannalaugar, et naturreservat oppe i højlandet. Ja, i nat der har jeg så sovet her i mit telt,
op i noget, der hedder Landmannalauge. Det har været som at falde i søvn på en tysk hovedbanegård, for der er så meget tysk snak rundt omkring. Det er der også nu. De står jo tidligt op, de tyskere. Fahrrad auf Island ist wirklich, es ist wunderschön. Auf Island mit dem Rad zu fahren, das kann man erst mal feststellen. Die Menschen, es sind erst mal, es ist wirklich alles sehr freundlich. It's not a survival adventure. That's what I think. It's a real adventure. We are sitting in hot pools and, but we have no nightlife here. It's awful. There's no nightlife here. You only you and Frank. Frank, yes, we are a pair now. Mange islændinge drømmer om USA som paradis og mulighedernes land. Men der er også amerikanere, der er vilde med Island. Because there's very few places in the world that you can go where you have this fresh air and you have the clean water in abundance. Det er fandme fedt at cykle her. Selv jeg troede jeg skulle have modvind hele turen, men det er en vinden drejer hele tiden. Der er ikke mange vilde dyr heroppe, og udover får og køer og en hund hist og pist, er det faktisk hestene, der dominerer landskabet. Helga, hun er opdrætter og berider, så jeg følger med hende hjem for at få lidt mere at vide om hestene. They're really nice. So I don't have to be afraid of them when I travel on my bicycle. If in, now there's one coming here, it's out on the road. It would never do me anything, or? No, never. Ingen gjør. Ikke, han kigger til ham, han giver klap på ham, han giver det ikke. Helga kan andet end ride på heste. Og hendes træfsikkerhed med hammeren er der nok ikke mange kvinder, der kan gøre hende efter. Det er simpelthen imponerende. You have to stop, and I can continue. What are you doing here? We are eating ice cream. Yes. See you. I saw you yesterday. You came to ask me to buy some cigarettes, and you are always. Is this the only place where something happens around the gas station in this town? Nothing happens in this town. It's dead. What? We even got turquoise. Yep. I love Scott. How are the rules for bicycling in Reykjavik? How are the rules? You don't speak English. Are you? I'm asking. Oh, you're a policewoman too. Well, is this turned on? Yeah, tell me. Well, turn it off. No, but I want to know the rules. If I cross the red light, how much would that cost me? Nothing. Nothing? That's great. Yeah. Okay, everybody will be happy to hear that. Anarchy rules here. But you can get killed for bikes. Don't get. En af de rigtig søde hedder Anna Mjøt, der selv har søgt lykken og eventyret i USA. Nu er hun hjemme for at synge for sine landsmænd. Og jeg havde nok fået flere venner her, hvis jeg havde mødt Anna noget før. Icelandic people are very close and extremely cold on the outside, but there's fire on the inside. What is the trick for me to break the ice to get in contact with these people? Get them drunk. Give them enough alcohol and they are yours. People in Iceland usually need to travel. For me, to travel is to live. You're not alive when you don't travel. The world is there for all of us and we should just be born in one place and then go wherever we feel like is best for us. Hvor i verden det er bedst at være for nogen, er svært at svare på. Men som Anna er min lykke også at være på farten, og høre til blandt de privilegerede, der har muligheden for at rejse rundt i verden og udforske og opleve den. Så nu er det bare om at komme videre. Det er et utroligt sted, jeg er kommet til, med verdens største koncentration af hunde. Der bor ca. 5.000 mennesker, men mere end 6.000 hunde. Men hvad... Jeg har tommelfinger, og jeg har tre tilbage, men jeg kører,
og jeg kan arbejde ligesom jer. Jeg ved ikke engang, om jeg har fingre eller ej. Min næste destination er Christianshåb, 30-35 km ud af slædesporet. Kent vil godt give mig en lift, selvom han ikke har den store tiltro til, at cykelprojektet kan gennemføres. Nå, nu tror jeg ikke, vi får Kent med. Åh, kræftede mig, han nåede det. Alle har gået og grint af mig, fordi jeg siger, at jeg skal cykle Grønland rundt, ikke? Så det var ikke noget, jeg ville overleve, eller? Det tror jeg ikke. På grund af vind og vejr og sø og is? Og fjord. Og store fjeld. Og indlandsisen. Og store sprækker. Kan du lide at køre hundeslæde? Ja, det er fedt. Det er bare koldt. Ja, der kan man godt, det kan godt være, at det er smart at køre på hundeslæde i stedet for cyklen. Fordi hvis man falder i søvn på cyklen, så er det altså så er det ikke så godt. Så vælter man jo. Men hvis man falder i søvn på hundeslæden, så klarer hundene det. Så for helvede, nu kommer vi op på kluder. Jo. Hallo. Det gik sgu da meget fint. Hej. Så de gjorde det, uden at du sagde det, eller? Jeg gør det sgu. Jeg tror, jeg har fundet ud af, at når man skal cykle Grønland rundt, så må den smarteste mand at tale med, det må være cykelhandleren. Har du nogen tips? Hvordan kommer jeg til Christianshåb herfra i dag? Ja, hvis du skal derover, så skal du sejle. Ja, det er, du kan ikke komme over Isfjorden, der, altså det er åbent vand, det der, det kan man slet ikke. Så du gifter dig med en grønlandsdame? Ja. Så, ja. Hvordan er det? Det er udmærket. Jo. De kan godt bevise, men altså det går over igen. Ja. Altså lige, men det får lige et anfald, så er det over igen. Og så på hunden galt, så skal hun på Grønland. Det kan jeg ikke rigtig forstå, du. Så er det over lige. Ja, jo da. Du kan ikke sige et eller andet til mig på grønlandsk for lige at slutte af? Ja, fordi altså på grønlandsk, du ved, så kan man sige, ja, bye bye. Ja. Og hvad betyder det? Ja, det er farvel. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde kommer fra Ilulissat, for det er så svært. Men i morgen, der skal jeg prøve. Der prøver jeg at komme med en fisker. Der er ikke plads til min cykel i den der. Jeg kommer altså ikke til Christianshåb i dag. Om sommeren fisker man fra småbåde, og om vinteren kører de herud på hundeslæderne og hugger hul på den forræderiske og farlige is. De siger, at hvis man kommer for tæt på den is derovre... Det er stykker, fordi du har ikke. Det skal ikke nærmere is. Isfjerne, så stykker, så... Hvad med om vinteren, når det er minus 10-20 grader? Går du så også ud og arbejder, eller? Ja, hundeskjæl. Ja? Ingen fjord. Dejligt. Det er god arbejde. Jeg kan ikke lade være med at grine af Ados rustne og ubrugelige bøsse. Og det skulle jeg nok ikke have gjort, for der rørte jeg vist ved hans professionelle stolthed. Den kan godt skyde, den der. Ja. Kan du ramme? Ja. Den kan man ikke spise, eller? Hvem tager den? En sæl? Det spiser havnene! Efter sejlturen cykler jeg hjem til Ado. Han har været gift og var tidligere en af byens rige mænd. Men så er han blevet skilt og bor nu alene i en ældre og meget sparsommelig bolig. Det er hårdt arbejde for den snart 60-årige mand, når 300 kilo sælkød skal slagtes udenfor i den barske kulde.
doktrinere. Kunne du tænke dig at lave noget andet? Jeg er for gammel til, jeg vil ikke ind i huset, jeg arbejder. Jeg vil gerne ud. Jeg er kaptajn jeg selv. Ikke sagt til mig folk, du skal arbejde den der, er du. Jeg skal selv bestemme det, jeg vil gerne. Så mangler du ikke en kæreste eller en sød pige engang med? Jeg vil gerne have rigtig dejlig, dejlig kæreste. Det røde, der ligger der, hvad er det? Spæk. Sjælspæk. Kan jeg få lov at smage en lille bid af spækken? Bare en lille bitte, bitte, bitte bid. Så du er en god hjerte. Ach, det æder med at finde. Med to piger, og jeg ved ikke rigtigt, hvor vi ender, fordi jeg synes ikke rigtigt, de har tjekket på det. Hvad siger du? Walter! Walter! Er du på, Else? Det er dejligt. Oh, hvad laver Else nu? Hvad laver du, Else? Nej, kom bare. Kom bare. Nej, det er godt. Så fik jeg varme. Ja, jeg er stadigvæk ikke kommet længere end til Ilulissat, men i dag der tror jeg faktisk, jeg har tjekket på det, fordi nu er jeg på vej ud mod bagom byen her. Det er en ny vej, jeg har fundet. Sådan er det at køre cyklen på Grønland. Jeg tror snart, vi skal ikke, om jeg opgiver det her. Haitiano, la gente le tiene un poco de temor. La gente de la República tiene miedo de los haitianos. Sí, dicen que comen niños. Efter at have krydset grænsen fra den Dominikanske Republik, ankommer vi til Port-au-Prince på taget af en bus. For at komme igennem det her på cykel, så tror jeg, man skal være lidt af en kunstner. Så den er pakket både med kamera og rygsæk og hele lortet. Nu kommer der sgu to cyklister der, men hvad fanden, man kan, hvad man vil. Er det bra, Kalle? American. No. Danois. Danois. No. American. Qui? Moi? Yes. Danois. Non. Suédois. Non, c'est moi. Comme blanc. Qu'est-ce que tu penses? C'est bon, c'est dangereux, c'est comment? Pour moi, c'est pas dangereux. C'est bon, comme si y a parfois il y a des Haïtiens. Il y a dans des quartiers non civilisés qu'on ne voit pas beaucoup de blancs. Når man kommer til det her land, så føler man altså noget, som man ikke har følt før. Ville du tykke om at komme her det ensom og blive lemnet der, hvor bussen stander det? Nej. Du er der for panik. Normalt, når jeg rejser, så er jeg ikke specielt interesseret i at være sammen med svenskere. Men i dag, for første gang i hele min rejsekarriere, der er jeg altså glad for de to gutter her. For jeg ville fandme føle mig fuldstændig ensom og overladt i den her by. Matalle, que va a pasar el carnaval. C'est pas comment dangereux ou faire le photo ici ou filmer.
no pague problema con la foto de ICI, no hay problema porque eso es carnaval de ICI, de Haiti. Det er lidt underligt ved at være i den her by er, det ene øjeblik føler man sig sikker, det næste øjeblik føler man sig ikke så sikker. For så snart man begynder at føle sig en lille smule sikker, så hører man en ny historie om, hvad der sker og hvad der ikke sker og hvordan det er. Stop. C'est comme ça? Bonjour. Ça va? Ah, ça va. C'est combien pour faire une bleu? Alors une film là, ça fait pour nous souvenir là, on veut tenir. Pour nous souvenir même là gosse blanc. Ouais. Assez pour ma grand faire pour film là gosse blanc. We stay at the Palace Hotel. What would you? What do you say? What is your reaction? Man, if you want to live, you live right here. You want to die, you live down right downtown, man. Jeff, en rå, men venlig haitianer, lover at følge mig hjem senere, så længe jeg bare forsyner ham med øl. Hold on, bro. Make some relax. It makes them feel different when they go home. They forget about that they're hungry. They forget about their problems for a couple of days. Da der er en lille pause i musikken, skynder vi os hjem. Adrenalinen pumper, for det er ikke ligefrem venlige blikke og tilråb, der er mest af. Vi føler os blottede og udsatte. Hvad tykker du, Willy? Det känns bra. Det känns lite utmanande faktiskt att vifta med en kamera framför Nille på allihopa här. Ja, jag tycker exakt samma sak. Nu är vi på väg in på vårt hotell och det tror jag är en mycket god idé. Fordi folk de säger mycket obehagliga ting till oss här på gaden. Første aftens inferno fortsætter natten igennem. Vi tre nærmest barrikaderer os på vores lille værelse og glæder os over, at vi har hinanden. Ja, nu sidder jeg i en taxa, og vi har lige været oppe på Olofsson og fået noget morgenmad. Og vi skal til Jacques Mel. En ung mand er fulgt efter os aftenen igennem. Det viser sig, at han bare er nysgerrig og er interesseret i at tale med fremmede fra den store verden. Si j'étais blanc, je choisirais de venir ici à Jacques Mel. Tu sens pas quelque chose mal avec moi parce que je suis blanc? Non, jamais, au contraire. Ça me fait plaisir d'avoir trouvé le privilège de rencontrer un étranger qui a pensé à mon pays et qui a pensé à venir visiter mon pays. They might be looking at you, but it doesn't really matter anymore to me because you're so used to it right now. You're growing hair on your chest. Det er skidespændende. Jacques Mel. Men en agia, jo. En agia. En turist. Et er homme, et er sådan. Et er sådan, at vi kan lide sig, så vi må have det op. Hvis man vil have en oplevelse ud over det sædvanlige, så er det her, det er sådan her. Der er ikke en forpulet lorteturist at se i Mils omkreds. De tør ikke at være her, og der er ikke garanteret noget her nu. Det her, det er for de sorte, og de hygger sig, og der er gang i den. Og jeg håber, at de skide turister holder sig væk fra det her land. For det er de få lande i verden, der er tilbage, hvor der er en ægte stemning. Jeg er orgulloso de ser dominicano. Me encanta mi terrón, eso me parió y me gusta mi país. Un peso, yo puedo tener un peso, vamos. ¿De dónde eres? ¿De la ciudad o? Sí, de Santo Domingo. Nos
nosotros trajimos ahora aquí al lado otro negocio, Bicimoto, que somos nosotros. Ah, es la bicicleta de carga de Cuba, pero una mierda, como dices tú. Ah, ¿tienes? Hasta tiene color de mierda. Firmando, tú estás firmando. Sí, sí. ¿Para qué? Sí, no, no, es divertido. Si tú me dices, ok, 1500 está bien, y tú puedes ofrecerme un precio más bajo cuando vuelvo. Sí, pero eso no es bueno, no es buen negocio ese. Tú sabes mucho. 1500 pesos bliver vi enige om. Cirka 200 US dollar, det er okay. Si tú estás andando solo, no andas con maleta. Tampoco en bicicleta no es muy bueno para ti. Es muy peligroso para un gringo. Pueden pensar que tiene mucho dinero. Lo pueden atacar. Har der bjerge på 3000 meters højde, så der skal faktisk trædes rigtig godt til. Ja, nu er jeg på vej ind i en by, der hedder La Vega. Det virker helt anderledes her. Der virker meget, der er larmende, men der virker sådan mere behageligt end i Santo Domingo. Godmorgen. Det er karnevalsdag i La Vega. Man kan næsten ikke høre, hvad man selv tænker. Costumbre dominicana, costumbre dominicana, pero... ¿Por qué? Dime, ¿por qué? Porque son los mejores. ¿Duele mucho? Sí, claro, duele. ¿Pero te gusta? Sí, me gusta. Videre mod en anden by i bjergene, Jarabacoa. Jeg farer vild og må køre en stor omvej, som følge af, at naturens kræfter for nylig har hærget landet. Hola chicos, ¿dónde estamos? Yo tuve una parcela por allá. Ustedes meten por esa parcelita. Y usted dobla así, mira. Fuá, hice así, fuá. Yo sé nada, yo. Pero es peligroso aquí, el corriente es muy fuerte, ¿no? Sí, sí. ¿Hay gente que muere de vez en cuando? Sí, un tío me murió los otros días. Que iba cruzando, entonces Rijo lo llevó para abajo y lo mató. Ay, pinda Fritz, aprieta rico y como se estre. Zum Umreisen denke ich, ist das hier wirklich brandgefährlich. Ich habe noch nirgends so viele Verbrecher gesehen wie hier. Ich bin überfallen worden, meine Hüfttasche wurde mir abgerissen, es waren bloß 50 Pesos drinnen. Die eine hat die Tasche abgerissen und der zweite wollte mich ermorden, der hat also ungefähr 10 Mal auf mich mit dem Messer eingestochen. Wenn vielleicht ein halbe Zentimeter tiefer, hier ist die Milz, ne? Hast einen Milzstich, hast, geht das Blut nach innen beim Bauch, ne? Hast innere Blutungen, bist du tot. Eso es lo principal aquí en este país es la música. At få privat logi er næsten umuligt. Ingen stoler på nogen her. Men det lykkes mig nu alligevel. Angela, en fattig dame med flere børn, men uden mand, inviterer mig indenfor. Buenos días. Buenos días. Ya tiene mi cuarto preparado. Sí, está listo. ¿Dónde? Está aquí. Wow, perfecto. Y todo arreglado y todo. Sí, está todo. Voy a poner la bicicleta aquí. Ups. Entonces tú no vas a salir para ver el carnaval. Me dieron un golpe ahí tan grande el primer día, mira, me dejaron verde. Du tror der altid var karneval i det her land. Jeg har været i 3, 4, 5 byer, og hver lørdag og søndag så er der karneval. Tomar aquí se toma mucho, ¿no? Mucha cerveza. Mira a la chica, por supuesto. A mí me gustan mucho las chicas.
kørte lige en bus forbi. Sådan en passagerbus der, en guagua. Så ham medhjælperen på bussen, han gokkede mig fandme ind i hovedet, det svin. Fanden biler han så ind. Hola. Jeg sidder nu på et hotelværelse i en by, der hedder Ato Mayor. Og i dag har været den værste dag, den værste rejsedag i mit liv. Jeg er blevet overfaldet af to mænd. Fik et slag i hovedet med et baseballbat, mens jeg sad på cyklen. Jeg styrtede ud over rabatten, faldt ned på en klippe og fik ødelagt skulderen. De kunne ikke få rygsækken løsnet fra cyklen, så jeg har nogle få ejendele i behold. Blandt andet et af mine to kameraer, som lå i bunden af sækken. Alt andet er stjålet. Han tænker ikke, nej, det sker ikke for dig. Du passer på og sådan noget. Du kender det hele, og du er skidesmart. Hvis der kommer nogen, så slår du dem ned, og så får de en i hovedet og sådan noget. Men det går bare så hurtigt, og man er skide bange med at ske, fordi man aner ikke, hvor mange de er, og hvor langt de vil gå for at få fat i dine penge. Politiet blev desværre indblandet. De arresterede mig i 7 timer og behandlede mig som et svin. Jeg var dødsensangst og troede vitterligt, de ville slå mig ihjel og tage resten. Arrogante, nedladende og brutalt bragte 2 politibetjente mig på hospitalet, hvor en læge gav mig en hårdhændet og overfladisk behandling. Så blev jeg ført tilbage på politistationen, hvor 3 betjente forhørte mig, mens de legede med deres pistoler. Til sidst blev jeg dog løsladt og sidder nu ene og alene tilbage på et usselt hotelværelse. Den eneste, jeg kan dele mine oplevelser med, er den øl, hotelejeren barmhjertigt kom ind med. Men det er godt nok. For selvom jeg har både hjernerystelse og en ødelagt skulder, ja, så har jeg faktisk overlevet den her lortedag. Du sagde, at jeg har kørt esta isla en bicicleta, no? Como solo. Estúpido, peligroso. Bueno, yo creo que tú has sido, o sea, tú sabes muy bien porque lo has hecho en otros países, pero creo que es un poco, no es de estúpido porque no eres estúpido, pero es peligroso, sí, y arriesgado. Por una simple cámara, eso podías haber muerto, sí. Yo me sentía como un perro, como un puerco con la policía. Ajá. Sí, sí, te sientes, yo lo comprendo, porque yo me he sentido, esa situación tuya yo la he padecido. Me he sentido entre ellos impotente, me he sentido detenido entre 5 policías llamándome, la palabra más bonita era hijo de la gran puta. Sí, entiendo, te hace sentir muy impotente, a mí me han dado ganas a veces de matar a alguien. Solo la puedo entender el que ha padecido una situación así. ¿Y con esta pistola se puede matar una persona? Perfectamente. ¿Sí? Claro que sí. Dime una cosa, al mismo tiempo, yo estoy aquí, Tú estás aquí. ¿Qué te atrae? ¿Por qué te quedas aquí? Sí, hay una especie de, una sensación de libertad, de caos organizado, un caos organizado en algo, pero un caos. España o Dinamarca, tú, pues está muy estructurada, todo está muy ¿Tú pensado. Tienes la libertad de regresar a España? Sí, claro, totalmente, yo podría vivir en España. A mí me atrae el tipo de vida, la informalidad, la impasibilidad de esta gente. Los han visto por ahí, los han visto los tejados. Jeg har det akkurat som Pedro. Den Dominikanske Republik har selvfølgelig sine skyggesider, men den usiviliserede form og mentalitet i landet tiltrækker en eventyrer, der lige netop flygter fra den vestlige verdens pæne og tilrettelagte, men falske og triste levevis. What is an English guy doing here, traveling around on a bicycle in Jerusalem? I live here. I'm a school security guard. And what about the bombs and stuff? Is that something you think about or? I've heard at least 2. You feel it, but life goes on. You even follow the rules here, the red light. I never do that. It's the pedestrians. Have a nice day. What's your name? I don't know where this is going. I feel awkward. Tell me what's your name. My name's Rashi. We are on a corner in an area where they've had a lot of bombs and stuff. What do you think about? Scary. It's really scary. I thought about it 10 times before I came to sit here. But you know, now this is a crowded and it's a popular cafe, so that would be a most probable target for the terrorists. Are you trying to get this on camera so you can blow me up and say, look what that someone thought before?
está bien. Philippines. From what? Philippines. The Philippines? Yeah. You know it can be dangerous playing here. Why? Sometimes they have bombs and stuff. Yeah. You're not afraid? No. Okay. Have a nice day. For 2 dage siden, 2 timer senere på dagen, kørte jeg op ad den her gade. Og der havde der lige været en 17-årig pige, der sprang sig selv i luften. 6 eller 8 mennesker døde. 70 mennesker blev såret. Mange af dem er stadig på hospitalet. Ned mod Jaffa Gate, fordi det er sabbat nu. Sabbatten starter om 5-10 minutter. Og der har lige været en bombe. De har lige sagt, det var oppe i markedet, lige heroppe. Ordentlig brav gate her. No, you're not going anywhere. People try frantically to look for some escape. And that's why they come to Eilat to escape, you know, they escape the war. I just come from Jerusalem, right? Yeah. And there's so many problems there and bombs and everything. Listen, how can you be so happy and have a good time here at the same time? People happy. Yeah? Yeah, people happy. So why do you want to cry every day? Here in Eilat, it's supposed to be more safe than other places. So you don't feel it's funny to celebrate this way when... That's all we left to do. It's hard. And it's taking us inside. Really? But we're trying to keep the moral. Jamen, så er det november 2018, og jeg kører lige en tur på Østerbrogade. Det er jo ikke super eventyrligt, og det er jo heller ikke sikkert, at alle de skal ud og opleve eventyret, ligesom jeg har været. Det vigtigste er, at man ikke render rundt og røvkeder sig hele livet og gør alt det, som alle forventer, og alt det forventelige og forudsigelige. De fleste har nogle drømme, og dem skal man realisere. Det er super vigtigt, fordi vi har sgu så kort tid. Så det gælder om at komme ud af sin sikkerhedssele, comfort zone, eller hvad det er, de kalder det. Kom ud og opleve noget, eller mal et mageri, eller få noget thai-massage, eller et eller andet, som du synes er super spændende. Jeg ved ikke præcis, hvad det er, der gør, at det er så fedt at cykle. Jeg elsker bare at cykle. Man er helt alene. Ja. Og det er så uforpligtende. Det er så frit. Det er friheden. Det er freedom! Freedom! Frihed! Jeg elsker bare at cykle! Alle kan jo ikke leve som dig, Stig. Det kan man heller ikke, men en lille smule af det kunne man måske godt. Tusind tak, fordi I kom i dag. Kører jeg ned, hvor jeg bor.